Faktisk lige siden jeg var dreng, så havde jeg en stor kærlighed til Afrika. Og lidt senere så blev jeg klar over i mit liv, at det var nok, hvad man kalder et missionskald. Jeg er opvokset i Indre Mission i Ribe, og senere hen i mit liv, så gav jeg mit liv til Gud på en personlig måde. Og så blev jeg klar over, at mit mål var virkelig for alvor Afrika. Så derfor bad jeg Gud om at give mig en pige, som også havde kaldt til Afrika. Og det gjorde Gud. Så lige siden vi blev gift i 1971, så var vores mål at komme til Afrika. Først så var jeg nødt til at tage et par uddannelser. Jeg blev uddannet som præst på Apostolsk Kirkes Højskole i Kolding, og så senere tog jeg læreruddannelse på Kolding Lærerseminarium. I 1973 var jeg færdig med den læreruddannelse, og samme år blev vi udsendt af Danida til en lærergerning i Zambia. Den kontrakt varede 5,5 år på et zambiansk real- og gymnasieskole. Og det var en ret så interessant tid, fordi jeg oplevede det, som vi kalder en vækkelse. Det vil sige, at Guds kraft forvandler mennesker og forvandler et geografisk område. I vores situation var det den skole, som jeg var på. For lige siden vi var blevet gift, så bad Elisabeth og jeg for det sted, som Gud ville sende os til i Afrika, og berede det til at møde Guds kraft. Med andre ord, at der ville komme vækkelse. Og det oplevede vi især i 1977. På det tidspunkt, der havde jeg undervist i kristendom i nogle få år allerede, fordi skoleinspektøren bad mig om at undervise fuldtids i kristendom. Så det efterkom jeg med stor glæde. Så jeg underviste eleverne i apostlenes gerninger og evangelierne, og det sad til skriftlig studentereksamen i faget. Så derfor fulgte det med stor interesse. Og når man kan høre Guds ord, dag efter dag, uge efter uge, år efter år, og der bliver bedt samtidig, ja, så har det altså en indvirkning. Så forvandler det mennesker. Og det jeg oplevede var virkelig en vækkelse, især i 1977. Jeg oplevede, at det forventedes, at alle lærere deltog i et eller andet form for klubvirksomhed. Der var geografiklubber, og eventyrernes klubber, debatklubber, fotoklub, så jeg startede en bibelklub. Og min klub blev den største af dem alle sammen. Fredag eftermiddag, der kom eleverne til min bibelklub, og de, der allerede var blevet kristne, de skyndte sig lidt at tage alle de gammeldags elevpulte ud og hente stole fra andre klasseværelser. Så jeg kan huske, at jeg kom en gang til klasseværelset nummer 3, som jeg var blevet givet af inspektøren som et eget klasseværelse til kristendomsundervisning. Og jeg kunne ikke komme ind i klassen, fordi der sad elever alle vegne. Så jeg stod i døren og talte til dem. Og mens de sang, så tænkte jeg, det kunne være sjovt at tælle, hvor mange det egentlig var. Der var 180 i det klasseværelse, hvor jeg normalt havde 40. Så de stod endda også udenfor. Så af en eller anden grund, så virkede Guds ånd så stærkt, at eleverne hver eneste uge måtte give deres liv radikalt til Gud. Vi var klar over, at det var simpelthen nødvendigt, fordi skolen var plaget af vold og kriminalitet og umoral, og det var derfor inspektøren havde sagt til mig, Hr. Petersen, du plejer at undervise i engelsk, men jeg har brug for, at du underviser i kristendom, fordi det er nødvendigt for vores skole. Og jeg sagde til ham, det er jeg altså helt enig i, og det gjorde jeg så med glæde. Så jeg var så den lærer, der havde det allerstørste
elevtal per uge, fordi jeg var klar over, at det her det er evighedsmuligheder for så mange som overhovedet muligt. Så derfor kom de nu til Bibelklubben i så højt et antal, at lige pludselig så ophørte danseklubben med at virke. Hvorfor? Fordi alle pigerne var blevet kristne, og de ville hellere gå til min bibelklub end at danse. Så var der en, der blev meget vred, og det var viceinspektøren, fordi han var glad for at danse med de unge piger i danseklubben. Så han sendte nu et brev rundt til alle klasserne og sagde, lad være med at gå til Mr. Petersens Bible Club. Og da jeg hørte det, var jeg ikke særlig glad, fordi det havde han jo ingen ret til. Jeg var registreret ligesom alle andre klubber. Så mine elever, de sagde til mig, at mine egne tætte disciple, dem som jeg forsøgte at ikke alene vinde for Jesus, men også fortælle, hvordan man skal vandre som en Jesu disciple. Vi kaldte det disciplegrupper. Så det var nogen, der var meget tæt på mig. Jeg sagde til dem, jeg tror, jeg vil gå over på klasse, på lærerværelset, og fortælle, at det er forkert, det han har gjort, viceinspektøren. Han har ingen ret til det. Men så sagde de til mig, excuse me, Mr. Peterson, undskyld, men hvad med om vi bad til Gud? Nå ja, det er da vist også rigtigt. Man kan da bede til Gud, når man har problemer. Tænk, nu skulle jeg lære noget af mine egne disciple. Fordi jeg er jo blevet noget vred over den måde, han havde håndteret sagen på, uprofessionelt. Så vi bad til Gud, og så skete der noget totalt uventet. Der var en dag, der var ballade på skolen, fordi det var idrætsstævne, og desværre var der et spyd, som havde ramt en nabodreng, som blev dræbt. Og der blev oprør i den bydel, og på skolen blev der oprør, fordi man beskyldte inspektøren for ikke at have sørget for, at sikkerheden var i orden. Så inspektøren kom, alle lærerne flygtede ind i lærerværelset, og så spurgte inspektøren mig, om ikke jeg godt ville tage min bil og køre hen på politistationen og hen på politiet. Og det gjorde jeg så. Jeg kom med politiet, og det vi så, det var, at Lemmy var anføreren for optøjerne. Den elev, som vi vidste, var en lømmel. Han var også anføreren for de her optøjer. Han formåede at få dem alle sammen ind i hallen, og så sagde politiet til os, okay, det er helt fint, så lad os tale til dem derinde. Så politichefen for området var sammen med mig og inspektøren og nogle lærere inde, og vi talte til gemytterne og fik dem dæmpet ned og forklaret situationen. Og så gik det hele i ro den dag. Men det, der gik op for os, det var, Lemmy, han var en af hovedkræfterne for al ballade og uro og de nedbrydende kræfter på skolen. Derfor begyndte vi at bede særligt for ham. Og den dag kom naturligvis, hvor han også tænkte, jeg må hellere gå hen til hr. Petersens Bibelklub og se, hvad der sker der. Han kom til vores Bibelklub, og han gav sit liv til Jesus. Han bøjede sin knæ og omvendte sig fra sin synd, og han blev en så radikal kristen, at Gud begyndte at tale til ham. Da han var hjemme i sit lille minearbejderhus, en lille værelse han havde, hans far var minearbejder, og så bøjede han sin knæ og talte med Gud, at nu tilhørte hans liv Gud. Og så talte Helligånden til ham og viste ham. Pludselig var hans fokus på hans reol. Og der så han så alle de bøger, han havde stjålet fra skolen. Og så blev han klar over, det er synd. Alt det, jeg har stjålet, det må jeg levere tilbage. Det havde jeg ikke fortalt ham om i discipleklassen, men det talte Helligånden med ham om. Så han kom til mig i mit klasseværelse, da jeg havde min bibelklub, og lagde den stak bøger på mit kateder og sagde, jeg har stjålet, her er det, jeg har stjålet, nu er jeg blevet en kristen, og alt fra mit gamle liv,
Det må gøres op, og værsgo, her er det, jeg har stjålet. Kan du tage det af det? Ja tak, det skulle jeg nok tage mig af. De andre elever så det åbne og ærlige vidnesbyrd og den omvendelseshandling, og det blev derfor et eksempel til efterfølgelse. Og det fantastiske var, at i løbet af en uge, så havde jeg 184 stjålne skolebøger, som nu var leveret tilbage af elever, der havde omvendt sig og var blevet radikale disciple af Jesus. Så efter en uges tid, der afleverede vi så alle de bøger, plus en del andre ting og sager, der også var stjålen og leveret tilbage. Vi afleverede det på viceinspektørens og skoleinspektørens kontorer, og de blev simpelthen chokeret. De var vant til at se, at ting forsvandt, men at det blev leveret tilbage, efter at folk havde gået til bibelklub og var begyndt at give deres liv til Jesus, det var dog fantastisk. Så nu gav de os komplet green light til at gøre alt, hvad vi havde lyst til at gøre for evangeliet på skolen. Og vi gjorde alt, hvad vi kunne, og skolen blev forvandlet. Ud fra de oplevelser, jeg havde der, og der var en del andre interessante oplevelser også, men alt det Gud gjorde i den vækkelse, det affødte i mig en stærk længsel efter at eksportere vækkelse til andre skoler. Jeg så faktisk, at vores egne disciple, de havde fanget det, at vækkelse må spredes. De kom en dag til mig i mit klasseværelse og sagde, kan du ikke skrive en anbefaling for os, så vi kan gå hen på de andre skoler i området? Og det gjorde jeg, og eleverne gik ind i andre klasseværelser med autoritet fra mig og min skole til at fortælle om, at Jesus kan forvandle en skole, når han får lov at forvandle jeres liv. Og det spredte sig til mange andre skoler i byen og i området og i provinsen. Gud talte en gang til mig, at den vækkelse, som jeg nu havde set Gud gøre på en skole, var et eksempel på, hvad han nu vil gøre i hundrede af skoler i Afrika. Og det er baggrunden for, at vi arbejdede med at oprette en organisation, som vi kalder School Mission for Christ. Skolemission for Kristus. Og senere tilføjede vi ordet international, fordi vi også fik en missionær sendt både til Malawi og til Botswana. Vores kontrakt med Danida ophørte i 1979. Så vendte vi tilbage til Danmark, hvor vi var forstandere, præstepar for Apostolsk Kirke i Esbjerg fra 79 til 85. Der blev Elisabeth og jeg sendt tilbage til Zambia for at optage en gerning som lærerpar på Carnegie Bible College. Så der har vi været lige siden fra 1985 til 2008. Jeg har en afgjort overbevisning om, at der er et evigt liv og en evig fortabelse. Der er en himmel hos Gud, og der er et helvede, fortabelsen, som er så uhyggelig forfærdelig, at jeg vil ikke ønske for nogen at komme der. Det er en af grundene til, at jeg er i Afrika, for at vinde så mange som muligt for Jesus og for evighed. Den eneste vej til Gud er Jesus Kristus. Han sagde, jeg er vejen og sandheden og livet, og ingen kommer til faderen, til himlen, uden gennem mig. Vejen er ikke hverken den ene eller den anden slags vanddåb. Vejen er ikke hverken den ene eller den anden slags kirke, hvad enten det hedder folkekirke eller frikirke, eller luthersk mission eller indre mission. Vejen hedder Jesus.